Det er dyrt, det er dyrt. Okay, jeg får lige besked. Folk tjekker og beder mig om at få lov at byde på den her så. Vi har faktisk en til. Jeg havde troet, at jeg kunne store den selv. Men jeg synes, vi skal starte på i hvert fald 10 dage i Danmark. Den sidste dag i Danmark. Ja. Men sidst der var nogen, der sagde, dig lækkert skov, så får det ikke noget lækkert til det. Den har lige skov. Ja, det har den der. Men skulle jeg ikke bare til at få den solgt for 200 kroner? 200 det over hos Jarland. Første gang. 250. Første gang. 250. Anden gang. 300 kroner. 300 første gang. 350 i Jarland. Første. 300 anden. 400. 400. Okay. 400 første. 400 anden. Og 460. 460. 500. 500 første gang. Ja. 500 anden gang. Og 550. 550 første. 550 anden. Og 550 solgt til nydelige unge skolegrupper. Okay, nu bliver det spændt. Jeg har i hvert fald 120 kilo svedige muskler til salg. Er det sådan, at jeg ikke synes, det er sådan. Prøv lige at se en fremragende afsnit. Vi skal ikke have det. Det er sådan, at man kan købe en tjener i timen, og han eller hun er skaffedyr og skal skaffe alt, hvad I selvfølgelig er øl, cigaretter, vin. Der er dog ikke grænser for, at de fyrer af svønses, men man kan købe dem. Og jeg vil godt lige se de to andre kompetenter heroppe. Anita og Yvonne og Michael, giv dem lige en hånd. De ligger deres kop af rådighed for jer. Og de er indstillet på, at der er ikke nogen, der bliver fornærmet, hvis de bliver så billige eller noget. Nu er det sådan, at vi kan starte med Yvonne her. Det er en prægtig model. En prægtig 1968. Og hvis jeg sender det igen, hvem byder på Yvonne? En tjener i Skive. Vi starter. Jeg skal lige sige, vi starter. Vi starter på 200 kroner. Det er dårligt 10 minutter på 200 kroner. Hvad er 10 minutter? 300 kroner starter vi fra. Og Jens Larsen har budt 300 kroner for Yvonne i en time. Første gang. 350 til Lotte her. 350 første gang. Og lige velkommen til den gang. Det var 350 anden gang. Ej, prøv nu. 400 kroner. Sådan. Det er en god ven. Det tror jeg ikke, du skal regne med, han er mere. 400 kroner for Yvonne kan jeg sige. Første gang. 400 anden gang. Men på den anden side havde jeg snart udstået 400 kroner derved. Godt, vi skal lige have solgt, vi kan gøre det her. Får jeg kun på ham? 300 kroner, første gang. 300 anden gang.
350. Michael Bertelsen. 350 første gang, anden gang. Og tredje gang. Og det sidste, vi har på salg i dag, det er Lisa. Ja, så har vi bare de her Lisa, vi skal så. Det er det store og store. Okay, vi starter på 300 kroner her. 300, 400. 350. 350 første gang. 350 anden gang. 400. 500 kroner. 500 kroner første gang. 500 anden. Det er så til den her. 500 kroner. Det har jeg lidt pause der. Og så er jeg tilbage med lotteri. Vi sætter nogle 4 rundt med nogle lotteristeder, hvor vi skal vælge cruise til Bergen. Og en masse andre ting. Der er kun 500 lotter, så der er en stor chance for, at det er faktisk. Det koster 30 kroner stykker til de lotter der. Og jeg ved ikke, om vi kan få det lidt. Og jeg støtter på engelsk. Tak for det.